Men ja, den her uge har været interessant for, for flere personer. Mm. Og der blev også skrevet historie hver eneste weekend lige pt. Og vi er tilbage til at snakke om Anders Weather Gang. Weather Gang. Hver gang, det får jeg tvivl. Wow, far. Hot topic. Ja, det. Og folk kan godt lide at og snakke om ham, og vi er ikke anderledes. Nej. Vi har selvfølgelig lide. Også en holdning til alt det, der sker. Ja. Og der er sket rigtig, rigtig meget den her weekend. Mm. Han er oppe på 270 0 foot champs nu. Det er sindssygt. Det hvad? Er... Jeg er virkelig i tvivl om, hvad er rekorden? Har han slået den? Nej, den er 270. Nej, men jeg er ikke rigtig med. Det er fordi, Shells han slog en rekord, eller satte en rekord. Ja. På 255. Ja. Det der foot champs, det blev lavet om til 30-0. Men da foot champs var 40-0, i sådan FIFA 17-18 styks, der gik Akke 40-0 nok gange til at gå 270-0. Oh, wow. Så Akke har rekorden for 270-0, men det var da man, man spillede 40 kamp. Så shit. Det er lidt svært at sammenligne, men Anders er alligevel 270 nu. Det er jo vanvittigt. Men der er også en anden dude, der er 270-0. Ja, Julian Bær. Ja. Jeg ved ikke, hvor han er fra. Det lyder belgisk, tysk, sådan noget andet. Ja, hollandsk eller sådan noget dansk. Ja, ja, det er nok hollandsk, når jeg tænker over det faktisk. Ja, Julian Bær også 270-0. Det er sindssygt. Ja. Der er rigtig, rigtig mange faktisk, der begynder at bygge sådan en streak op. Ja. Ikke på 270 stykker, men der er nogen, der er oppe i sådan 180, 210. Og så er det de to, der ligger derop. Noget af det, jeg bare overskår over, det er, at hvordan det kan lade sig gøre, at de ikke engang har fået et disconnect. Altså, hvad mener du? Det er bare sådan, man hører bare så tit, du kender det selv, man får et disconnect, du bliver smidt af, nettet går. Må jeg sige noget? Ja. Jeg har ikke fået DC i 3 år. Nej, nej, men det har jeg heller ikke. Jeg forstår ikke folk, der får DC. Det er okay, det er faktisk en good point, fordi altså, jeg kan heller ikke huske, hvor jeg sidst har fået. Siger, at han har aldrig fået DC. Ja. Det er bare sådan lidt, folk der siger, åh, jeg har fået 4 DC den her weekend, jeg sådan, få noget net. Ja. Du kan ikke blame EA for DC, medmindre det er et globalt DC. Ja, ja. Og det, okay, det har jeg måske fået, men så er det, hvor alle har fået det. Ja, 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 fair nok. Jeg har heller aldrig, jeg kan ikke huske, når jeg sidst har fået DC, nu er det ikke så tit, jeg spiller, men det er faktisk en good point, det der med, ja, at, men jeg synes så bare alligevel, du har så mange andre, der ja, gør det. Ja, alle, men det er jo bare folk, der sådan, jeg forstår ikke, jeg gør alt rigtigt, de spiller uden LAN-kabel på 30-10 i upload og sådan noget. Men du har jo også folk, der sådan har legitte, altså. Jamen, jeg er med, jeg ser også, altså, den her bare på Twitter og sådan noget, altså, så får Kølle et, Kølbæk, så får den ene i Superliga spiller efter den anden DC. Ja. Og jeg sådan lidt, tror jeg skifter han her et par stykker af, men jeg sådan lidt, hvordan? Altså, jeg ved det ikke, jeg er legit nysgerrig, altså, fordi spil med LAN-kabel, have godt net, i hvert fald som, altså, hvis du kan have fiber og så videre, ja. Så burde det bare ikke ske. Men selv der, altså, I ikke kan også bare, altså, fuck op nogle gange med deres shit. Jeg har det bare sådan, hvis I ikke fucker op, så går det jo galt for alle. Det er jo sjældent, at EA rammer én person. Det er rigtigt nok. Det vil jeg dog sige, der var... Det kan ske. Dengang, hvor jeg spillede selv, der var der tit, hvor der var et EA. Men det er så også, det er mange år siden, vi bag 4-14-tiderne, hvor EA bare lige pludselig smed mig. Ja. Men jeg ved ikke, hvor meget der sker længere. Jeg ved det nok. Jeg er meget overrasket over, at det ikke er sket én gang på 250 gange. Det er ikke rigtigt. Okay, det vil heller ikke se godt ud for EA. Ej, det vil ikke. Ej, jeg tror ikke også, hver gang Anders spiller, så sidder EA bare sådan, jo. Altså, det var faktisk på et tidspunkt, hvor Anders han sad og streamede. Og så streamen crashed. Oh. Altså i sådan en split sekund. Og det gjorde bare nok. Og han havde speed up lag i samme sekund. Og så sådan, jo, hvorfor fik jeg lidt speed up lag? Og så alle sådan, jo, stream crashed. Bare sådan, hans net fuck. Var lige sådan på balancen til lige at klikke af. Oh my god. Hvad han spillede, altså han klarede den. Det er sygt. Men ja, han er 270-0. Mm. Denne her weekend, der var han sådan 6-0 eller sådan noget. Ja. Og så blev han altså stream sniped, kan man godt kalde det. Ja. Ja, ingen andre. En Harry fra Fnatic, a.k.a. hashtag Harry. Lige meget, om han ikke har hashtag. Okay. Han er bare hashtag Harry. Jeg skulle også sige hashtag Harry lige fra, jeg kommer også lige til at tænke om, når han spiller der engang med. Nej, det gør han ikke. Men ja, hashtag Harry. Mm. Han hedder et eller andet Harry Hesketh. Ja, Hesketh. Hesketh. Så Harry. Ja. Vi kalder ham hashtag Harry. Ja. Han har simpelthen streamsnipet ham, og han har bare siddet og selv har streamet. Mm. Og havde lige været en god del til, og faktisk imponent, du kan streamsnipe Anders på 6-0. Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg heller ikke. Altså selv, hvis det var plus 15, kunne jeg forstå det. Men ikke ved 6-0. Nej, hvordan fanden kan det her lade sig gøre? Han var heldig. Han var så ikke så heldig. Nej. Efterfølgende. Han tabte 14-0. Ja. Det er også imponerende. Men det var ikke, man skal ikke lægge så meget i det. Det var, jeg vil så sige, de første sådan 7 kan man næsten forsvare. I hvert fald de første 3.
Fordi at Harry, han ligger controlleren ved 7-0. Ja. Og Anders, fordi han er, Anders, han er så sur over både at blive streamsnappet, tror jeg. Ja. Så sur over, der sidder folk i chatten, som sidder og sviner ham til. Ja. Sidder og hæpper på Harry. Sidder nærmest, og de sidder online mobber Anders. Selvom han er foran sådan 7-0 og siger, du er heldig, så fortsætter han bare. Bare for at se, hvor mange mål han kan få. Ja, ja, så han fortsætter op på 14. Og laver den samme jublescene hver gang, hvor han sådan holder sig til ørerne og sådan noget. Det var lidt flabet. Det er fandme sjovt. Det var det. Men det var en kamp, hvor han er sådan foran, jeg vil sige 3-4-0, før Harry han opgiver. Men så på det tidspunkt, så skal det så siges, altså Harry han sidder simpelthen bare fyre alkohol indbords på stedet. Ja, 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 han gav ikke en fuck, Harry. Og han sad og sang, og jeg ved ikke hvad. Men jeg vil så også sige, at jeg nægter at tro på, at han ikke fuldt tryhardet på den måde, han selv gør. Til minimum 3-0. Ja. Okay. Så tror jeg han opgav. Og så tror jeg bare han sådan kørte ud til, at han bare var fuld, og det var derfor han tabte. Ja, så folk ikke kommer og sige til ham, at han blev kørt over. Ja, præcis. Det er derfor han tog det sådan usøgelsen sådan mere gradvist. Og så ved 7-0 var han bare sådan, okay, nu opgiver jeg bare kampen. Ja, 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 altså, ja, præcis. Spiller stadig videre og så videre. Og ja, så Harry, mens han får flæk af Anders her, han begynder at synge sange og dit og dat. Der er god stemning i chatten. Han sidder, han går fra 5 til 14.000 seere. Ja. Og Anders sidder vel også på 20 stykker på det tidspunkt, tror jeg. Det er ret voldsomt. Han er mange, ja. Han er ret mange, ja. Og ja, ellers så begynder stemningen stille og roligt gå lidt den forkerte vej. Ja. Og Harry begynder at synge sangen lidt mere rettet mod Anders. Ja. Og begynder at komme med spydige kommentarer mod Anders. Måske sagt til sjov, sagt til noget, vi vil sige til hinanden, hvis vi matchede op, eller... Bare generelt siger til hinanden, sådan generelt, fordi vi sådan kender hinanden og venner. Forskellen er bare, Harry han er 24-årig voksen mand, som er professionel FIFA-spiller for den største organisation i verden, måske, Fnatic. Ja, vi skulle nok deroppe i hvert fald, ja. Og Anders er en 14-årig dreng, der sidder og ikke engang kan få lov at leve hans drøm om at spille professionel FIFA. Og sidder bare hjemme og chiller med Weekend League. Ja, og som jo ikke engang, altså man kan jo ikke, det værste er også, at det engelske foregår på. Altså, Anders kan ikke engang rigtig forsvare sig selv. Nej, overhovedet ikke. På engelsk. Han siger jo ikke noget til det. Nej, præcis. Så, ja, så folk de begynder så at komme ind, og så joiner sådan Harry også chatten og dit og dat. Og folk de begynder at svine Anders til. Der bliver sendt dødstrusler. Der folk, så går den i sub-mode, så begynder folk at donere. Ja. For at sidde og sige alt muligt lort. Meget voldsomme ting. Meget, meget voldsomme ting. Og det resulterer så i, at hele sådan FIFA-communityet bare går helt amok. Fuldstændig. For så er der Team Anders, og der er Team Harry. Ja. Og Harry, han er jo, jeg tror ikke rigtig, Harry opfatter situationen overhovedet. Nej, det gør han ikke. Før han bliver kaldt ud på Twitter. Ja, præcis. Og der er simpelthen nogle andre professionelle FIFA-spillere, der beder om at få hashtag Harry bandet. Der får jeg at sige, at de har mistet alt for ham. Og så begynder Harry sådan at tænke, jo, hvad er det, der foregår? Fordi inde i hans hoved, så er der ikke sket noget. Nej. Han har spillet en FIFA-kamp, og så har han ja, han begynder sådan at sige sådan, åh, det er kun 3-0, og får hele chatten til at spamme mig, og sådan, du vandt kun 3-0, du shit. Ja. Det er sådan, han laver den der, it's only 3-0, it's only 3-0, how shit must you be, it's only 3-0. Ja. Selvom det var 14-0, men det er fordi, han quittede. Ja, ja, præcis, men det er også bare det sådan, selvom han siger, it's only 3-0, okay, men så er det jo stadigvæk sådan rimelig stabil at slå ham 3-0. Ja, men det er jo det, der var pointen, tror jeg. Ja, at det ja, hele ja, bare skulle være en joke. Ja, så ja, ja, alt for Harry her, det var bare en joke. Ja. Men der, han havde sagt nogle ting, som man nok ikke skal sige med 14-årige. Ja, ja, det er nok at sige det om en på din egen alder. Ja. Men at sige nogle ting, en 14-årig gør, og altså også kalder ham jomfru, det er lidt. Altså, hvad fanden? Det er så mærkeligt. Ja, ja, det er virkelig, virkelig mærkeligt. Så Twitter gik sådan helt amok, og Anders han blev bare fortsat bare kaldt ud af den ene fanboy, åbenbart af Harry, efter den anden. Mm. Og så må Harry så begynde at forsvare sig selv, og siger, der er ikke rigtig er sket noget. Han har ikke rigtig gjort noget, og han ikke kan kontrollere folk. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg står. Hvor står du? Altså, jeg kan godt se den der point, men jeg hader også det der med, når kendte mennesker får hate for noget, deres fans gør. Så lad os for eksempel sige, at der var en eller anden beef. Lad os for eksempel sige, perfekt eksempel, Eminem og MGK havde deres beef. Åh, gode tider. Det var rigtig gode tider, ja. Eminem har lige udgivet Killshot, har lige ødelagt MGK. Og det jeg gør som Eminem-fan, det er, at jeg simpelthen går ind på MGK's profiler, whatever, hvor end det er, på sociale medier, og bare skriver mulig shit til ham. Mm. Og måske bruger nogle af Eminems disses, også hvis det har været personligt, så fører det ud.
Og så siger han, og så det er måske blandt tusindvis af andre, der gør. Og MGK, han siger simpelthen, det er forfærdeligt det her, Eminem, du skal kontrollere dine fans. Mm. Så vil jeg stå og sige, det kan han jo ikke. Altså Eminem har bare udgivet diss track. Han, yeah. han har ikke sagt nogen, åh, jeg skal gå ind og hate på ham. Men her er forskellen med Harry, at Harry sidder på en stream, og sidder og gør det meget personligt og direkte med de sange, han synger osv. Og du kan jo ikke komme til mig, at det ikke er overraskende, at dem, der ser dig, så vil gå ind. Jeg kan også se, altså Harry kan jo ikke være overrasket. Nej, det er det. Altså jeg tænker, dødsluserne kan være overrasket over, men... Ja, fair. Man kan ikke være overrasket over, at han sidder og laver bander, og så kommer andre folk også ind og laver bander. Men jeg tror bare, jeg tror ikke det der med sådan, it's only 3-0, folk der har skrevet det, og how shit must you be, det tror jeg man kan klare. Ja, det er der ikke noget galt, der er ikke noget galt i. Alt det der har du set sollys, jomfru, føtter et liv, ja. Det er sådan et, why? Ja. Og det, jeg er ikke overrasket over, det skete. Nej. Det er jo det eneste, sådan, hvis det bliver postet, han er 270-0 på Latbible eller sådan noget, det er det eneste folk skriver. Ja, præcis. Så... Det er bare en dreng, der udlever sin drøm, uden han kan udleve sin drøm helt, fordi han ikke er gammel nok til det. Ja, præcis. Og så skal han have sig helt for det. Det er det, jeg heller ikke forstår, ikke? Det er, at du kan lave sjov med det, sådan noget, og fair nok, men der er legit af folk, der sidder og... Det er som om, at det er en personlig... Det er mod dem, at hver gang han sidder og egentlig bare smadrer folk i FIFA. Han gør det, altså så mange andre gør, ja. Også for han er bare bedre til det. Forestil dig, hvor mange 14-årige drenge i verden, der sidder og spiller Foot Champions 5. Mamma er 14 år og tjener sikkert boksen. Ja, han tjener mere end alle dem, der kommer til. Så der, ja, det er også bare sådan lidt, det, altså jeg synes bare, det er bare lidt cringe et eller andet sted. Ja. Yeah. At folk synes, det er nødvendigt, og en ting, og det, jeg synes, det er det aller værst, og jeg ved godt, det er en point, der bliver kørt igennem så mange gange, men det er det, at han er 14 år. Altså, min lillebror er godt nok lige fyldt 15, men hvis jeg så folk sidde og skrive sådan om ham, ja. Jeg ville fly en fuldstændig. Jamen, det er også helt absurd. Og jeg tror virkelig altså, at alle dem, der sidder og skriver, også fordi det er full grown adults. Ja, det er bare folk, der er, folk, der er fuld fornærmet over, også. At han kan tjene mere end ham, der kommenterer over hans forældres. Ja, altså. Det er så vanvittigt. Og det er også bare det, der er så forfærdeligt ved det, at Harry så simpelthen bare gør det endnu værre. Ja, og det synes jeg, Harry han har bare gjort det for en YouTube-video. Jeg ved ikke, om den er udkommet endnu. Nej, okay. Den kommer nok ud på et eller andet tidspunkt. Han har jo clickbaitet Anders i lang tid nu. Ja, præcis. Bruger ham i video, hvor han ikke er med. Ja. Så Anders har aldrig nævnt ham. Nej, præcis. Anders be like, det er ligesom det der meme, der sådan, I don't even know who you are. Ja, who are you? Ja, præcis. Altså, det er sådan lidt, ja. Jeg synes godt nok, det er et dårligt stil. Jeg ved godt, at Harry er et lidt en karakter. En, der sådan tager det lidt grænt. Men jeg vil også altså, sige, Twitch Fanatic burde måske kigge på det. I forhold til... I hvert fald altså, der er vel grænser, der er overskredet. Ja, jeg vil ikke smide ham af holdet eller noget, men jeg vil nok tage en snak med ham. Han kan simpelthen ikke gøre det der igen. Jeg sagde også det der til Benji. Han kan gøre alt, hvad han vil på hans stream. Der er drik og cheat og dat, og nærmest bare ved at dø og gå kold hver stream, så længe det ikke ryger ud fra hans stream. Præcis. Så længe han har en boble, han kan være i. Ja. Lige snart den boble, den sprænges, og det går ud over andre. Ja. Håbløst. Fuldstændig. Så det skal han nok holde sig fra. Så... Ja. Ja, det kan være, vi vender tilbage næste uge med en update om Anders har 300-0. Ja, yeah, true. Det er 10 weekend leagues i streg. Ja. Det er for meget, det går. Det er sindssygt. Ja, big up til Anders, og Harry, han skal nok tage det lidt med ro.